Hos over halvdelen af de danskere, der rammes af blodprop i enten hjerte eller hjerne, opdages den skæbnesvangre overforkalkning desværre først for sent. Diagnostikken er simpelthen ikke god nok. De risikofaktorer, som er afdækket i det berømte Framingham-studie, tager os desværre kun et stykke af vejen. De viser kun således den nærmest gennemsnitlige risiko, der er for overforkalkning. Blodlipider er ikke nødvendigvis et spejlbillede af arteriernes tilstand. Således kan en patient med høje blodlipider have rene kar, mens det modsatte også kan være tilfældet. Det er derfor kun konkret viden omkring arteriernes egentlige morfologi, som bør danne grundlag for videre udredning og behandling. Preventive fokuserer netop på tidlig diagnosticering af overforkalkning ved at kigge efter måleorganet, nemlig karvæggen. Dette foregår ved IMT ultralydsscanning, som er en metode med høj reproducerbarhed, der kan vurdere overforkalkning i karrene. Undersøgelsen sker ved en ultralydsscanning af de store halskar, karotiderne. Det er vigtigt at have for øje med screening, at man kan opnå såkaldte falsk positive resultater, hvor en patient bliver erklæret syg, selvom vedkommende ikke er det. På den baggrund adresserer Preventive den problemstilling ved at have en palet af undersøgelser for overforkalkning. Ved netop at kende de faktiske forhold i karvæggen opnår man en stor gevinst, nemlig at kunne individualisere behandlingen af den enkelte patient.